Tirsdag den 23. april var lettelsen stor hos Bitten Vivi Jensen. Efter 4 år med en sigtelse for chikane af sagsbehandlere hængende over hovedet, faldt dommen endelig. Frifundet. Bitten har hjulpet langt over 100 mennesker, der ellers sad fast i endeløse forløb på de københavnske jobcentre. Hun har oplevet sagsbehandlere, der klippede i sundhedsoplysninger, og som ulovligt førte syge mennesker tilbage til almindelig arbejdsløshedsstatus. Som ulovligt sanktionerede allerede trængte mennesker, og som ulovligt forlangte, at ludfattige socialt udsatte selv skulle betale lægeerklæringer. Og det har du ikke råd til, som en af sagsbehandlerne skrev til Madeleine, der knap kunne gå. Hun opdagede hurtigt, at klager til Ankestyrelse og kommunens centralforvaltning som regel ikke blev hørt. Kommunen får altid ret. Alt det har hun dokumenteret på sociale medier, og Bitten har ikke været bleg for at sætte navn på. Nu er hun blevet frikendt. Og nu er vi live på Facebook. Oi! Ja. Og jeg står med Mads Pramming, advokaten, og Bitten Vivi Jensen, dagens hovedperson. Og Bitten, hvad er blevet dommen? Frikendt. Den blev nemlig frikendt. Takket være Mads' brillante forsvar. Ja. Og fordi du ikke har gjort noget ulovligt, selvfølgelig. Fordi jeg ikke har opført mig som så slemt, som jeg kunne have gjort. Det er altid nemmere at forsvare en ikke-forbryder. Ja. Nej, det er faktisk noget af det sværeste som advokat, jo, fordi nå, det er jo lidt nemmere, hvis klienten er skyldig. Så kan man jo næsten kun vinde, ikke? Nå ja, okay. Det er stress, at det er en uskyldig, man forsvarer sådan set. Så er der kun ét resultat. Ja. Der er okay, ikke? Ja. Mads, jeg ved, du har lidt stramt program, så lige bare starte med at spørge dig. Ja. Din overvejelse nu har omkring dommen. Jamen, jeg synes, at det er en helt rigtig dom. Altså, jeg har været helt overbevist om hele vejen igennem, at den bestemmelse, som Bitten er tiltalt efter, som handler om chikane og altså forfølgelse og stalking og hadsider på nettet og sådan noget, at vi slet ikke er inde i den. Nu har jeg ikke fået dom endnu, så vi kan ikke læse, hvorfor man er kommet, altså hvorfor dommerne er kommet frem til det. Så det er jo gæt. Men der har bare været hele tiden overbevist om, at den er vi slet ikke inde i. Og det kan godt være, at det Bitten har gjort, er ved nogen synes uforskammet, eller sådan skal man ikke tale, eller ikke i orden at gøre, men der er altså et stort spring fra noget ikke er i orden, eller noget er uforskammet, til at noget er strafbart, hvor staten skal sætte folk i fængsel eller give dem bøder og sådan noget. Ikke? Og det har bare slet ikke været tvivl om, at vi ikke er inde altså i den bestemmelse her. Så derfor under jeg lidt lettet op nu. Hvad med dig, Bitten? Hvordan har du det? Ja, har du været bekymret? Jamen det har jeg. Det har da været belastende at være under anklage i 4 år. Jeg ved jo, at jeg ikke kunne være i mere trygge hænder end hos Mads. Men jeg troede vidderligt ikke, at jeg blev frikendt. Jeg troede nok, de ville lige finde et par sager og holde skindet på næsen, men jeg er jo glædelig overrasket. Jeg tog slet ikke at tage glæden på forskud, så det er ikke rigtig gået op for mig endnu. Men jeg er dybt taknemmelig for Mads' brillante forsvar og for alle dem, der har støttet mig derude og givet mig en flot opbakning. Jeg var jo nødt til at holde op, fordi min arbejdsbetingelse for at hjælpe borgerne var blevet så forringet, at jeg fik ikke aktindsigt, skulle hjælpe flere måneder. Jeg blev smidt ud for døren, hvis jeg sagde noget. Det var talt grimt til. Og den side af versionen, altså at jeg kommer til genmæle i det hele taget og få afprøvet sagerne, som Mads jo ved alt om og har kæmpet for, at det der skønsprincip nærmest de skønner ud i det blå kommune, og man siger, nej, men I må da begrunde det. Men jeg siger tak til jer begge. Ja, jeg løber op. Ja. Og til lige farvel til kameraet også. Alle menneskerne sidder og kigger på jer. Ja. Farvel. Og vi klapper. Ja. Tak alle sammen, fordi I har fulgt med. Vi har mere information til jer, så snart at det er tilgængeligt. Vi holdt sammen, I støttede og gav mig mod til, at vi vandt.